Hej, vi vil i dag vise, hvordan man kan lave en sund burger. Så vi skal til at handle. Det skal vi ikke have. Grønt, det skal vi have masser af endda. Det skal vi også. Det der er bare no-go. Vi kan den her. Det er jo burgerboller. Nej, det skal jeg have. Fuldkorn burgerboller. Vi skal også huske at vaske hænderne med sæbe. Befer. Grøntsager, salat, massevis. Det vil ikke smage på maden, ikke? God bøf. Hvad har I farver? Brød skal også ristes. Fordi det er klamt. Skal vi også lave burgeren? Det er salat og en bøf også. Og nogle tomater også. Ja, tomat det er godt. Det var dejligt. Meget bedre end McDonald's. Nu vil vi rydde af bordet.